Goddag, kære Caroline. Nu har vi jo besøgt din fars fantastiske smukke udstilling, og både din, din mors og din søsters udstilling her. Og så var det jo, at vi fik den idé, om du ville fortælle lidt om et af dine billeder. Ja, men jeg vil også faktisk... undskyld. Jeg vil også sige goddag, og tak fordi, at vi må udstille her, og tak for, at I har lyst til at høre lidt om værkerne. Det her, det er... Altså, nu står vi jo lige ved mit billede, så starter jeg med det, ikke også? Jeg bor jo i Spanien, og det kan man jo godt se på billederne. Jeg er omringet af bjerge, så det inspirerer mig meget. Men det er ikke sådan, at jeg sidder og kopierer sådan perfekt det, jeg ser. Det er ligesom min fortolkning af det, jeg oplever. Og de er jo alle sammen meget personlige, billederne. Det er alt. Det er skulpturerne jo også, og min søsters billeder. Det er jo noget, der kommer indenfra, et udtryk, noget man vil udtrykke, og så gør vi det på hver vores måde. Ikke? Men her i de her billeder, der synes jeg, det er meget sjovt, at man sådan blikket rejser, vandrer rundt i motivverdenen her. Fordi du kan jo ikke sådan forholde dig til det hele på én gang. Man skal jo ligesom mærke, hvad der foregår, og ligesom vandre rundt og opleve de forskellige detaljer og farverne. Der sker nogle forskellige ting. Her der er det jo, der ser man den her kvinde, der ligesom stjæler en frugt bag manden. Og det er sådan lidt, det er lidt sjovt, ikke, på en måde. Ikke? Og så lidt frækt. Og så vandrer man op og ser hesten, der ligesom har en lidt sjov måde at bevæge sig på. Og det er sådan en oplevelse, og så man videre der, og de her to mennesker, der sidder og skåler, de skåler nærmest ud til beskueren, så ja, så kommer man ned, så er der en lille mand, der bader der i aftensolen, og ja, så det er sådan lidt, altså jeg vil gerne have en lille fortælling ud af billedet, og hver person, hver beskuer får jo sin egen oplevelse, så det er ligesom det, du kan, ja, alle får hver især deres oplevelser. Så er det meget i den her omgang, der koncentrerer jeg mig sådan om aftenlys, aftensolen eller måneskæret på himlen, og der sker bare nogle nye ting. Nu er du jo så datter af Arne Haugen Sørensen. Har det betydet noget rent inspirationsmæssigt? Altså, jeg er jo opvokset med kunsten, ligesom min søster og ligesom min mor. Det har været sådan en naturlig del af vores liv. Alt det her er sådan uundværligt, kan man sige. Ikke? Så det er jo, ja, det betyder det, at vi har haft det lige ved hånden og gå i gang med at male og lave keramik. Altså det her, ja, det kan man jo godt sige, at det på den måde har betydet noget. Ja. Tusind tak for en fantastisk beskrivelse af det utrolige, smukke og spændende maleri. Ja, men altså, det er jo... Louise, hun arbejder jo med forskellige materialer. Hun både maler, og så bruger hun sådan noget silkepapir, som er transparent, som man, og farvekridt og forskellige ting. Så der, man kan se forskellige lag inde bagved. Der sker en masse ting. Hvor det lige umiddelbart er sådan et abstrakt billede, men blikket kan gå ind og undersøge. Og det er jo på en måde meget poetisk. Du ser jo ikke en figur, men måske ser du, måske er det sådan lidt musikalsk, eller hvad skal man sige. Ja, jeg synes, de er meget poetiske, meget følsomme og stærke samtidig. Og jeg synes, det er interessant, den måde, hun... lægger det her folder silkepapiret, fordi og lægger det ovenpå, så giver det en tone. Det bliver en tone mørkere, eller ja, herover i det gule der, hvor det er jo, der hvor det er meget gul, det er jo meget mere papir, der sådan ligesom er lagt foldet sammen, og så har hun malet ovenpå med det hvide for ligesom at omrise nogle felter og sådan. Ja, jeg synes det er, der er sådan et spil i. Hun startede med at, eller startede og startede, stadiet før det her, vil jeg sige,
der har der været figurer inde i, altså hvor hun har været påvirket af sin spanske barndom. Hun er jo også opvokset i Spanien og flyttet til Danmark senere i sit liv og blevet gift her. Så, men hun har jo det spanske med sig, og der har også været nogle bjerge og nogle dyr og sådan. Og så er det ligesom om, at man er sådan gået tættere på og zoomet ind, kan man sige, ikke? Og ligesom fået kommet dybere ind i hendes univers. Det er jo også sådan lidt indre univers, hun ligesom fortæller noget med her, ikke? Altså igennem de materialer. Så. Rigtig mange tak. Og vi spurgte jo som sagt Louise, og så sagde Louise jo, hvad det hed, at det var du meget bedre til, end hun var. Det tror jeg ikke. Det er jo selvfølgelig hende selv, der ved, hvad... Altså hun ville jo komme med en helt personlig og sin egen version, ikke? Så det vil jeg... Jeg vil selvfølgelig ønske, det var hende, men jeg vil gøre det også med glæde. Ja. Det var en fantastisk fin måde at beskrive det billede på. Rigtig mange tak, Caroline. Og så har du jo også lovet at fortælle lidt om din mors keramikting. Skulle vi ikke gøre det? Det kan vi godt. Ja. Det vil jeg gerne. Ja, kære Caroline, så har vi jo flyttet ind midt i din mors keramikting, som du også har lovet at fortælle lidt om. Ja, nu er det her jo så ikke mit materiale, eller hvad skal man sige. Hun arbejder med keramik og bygger skulptur op. Min mor har lavet fade og krukker og langsomt bevæget sig over i noget mere, hvad skal vi sige, sådan abstrakt udtryk. Og jeg kan bare mærke, at hun har bare så meget at fortælle med de her værker. Og jeg er så glad for, at hun ligesom har tur og kaster ud i skulptur, fordi det er jo meget specielt ting at ligesom lave en komposition af nogle elementer. Og det synes jeg, hun gør på en rigtig spændende måde, samtidig med, at hun arbejder med glasuren på samme skulptur. Er der blevet arbejdet med glasur på forskellige måder, eller forskellige, der er stentøj og ler, der er sat sammen. Og for hende har de jo hver især en historie, eller de repræsenterer måske noget, som hun har gået og tænkt over. Så det er selvfølgelig, jeg kan jo ikke sige det samme, som hun ville sige. Men jeg synes, hun er fantastisk, og jeg er virkelig stolt over... At det er din mor? Ja, og også stolt over min søster. Altså, jeg synes, det er skønt, at... Jeg havde jo en lille kort snak med din mor netop om hendes kunst, og der fortæller hun jo så det her, at når hun havde lavet et eller andet keramisk, så midt i det her, så udsprang der idé til noget nyt, og det er jo sådan en uendelighed, kan man sige, der aldrig hører op. Ja, men altså samtidig så min mor, hun er meget spontan, altså hun går ikke og noterer ned, hvad hun brugte, hvilken blanding, glasur eller altså noget. Hun eksperimenterer hver gang, og der kommer, så er det jo, man rykker sig, fordi man ikke ligesom går efter en opskrift. Så det er ikke, der udvikler hun sig hele tiden. Det synes jeg, det er super. Det er godt. Fantastisk. Rigtig mange tak, Caroline, fordi du vil bruge tid på at fortælle både om din egen og din søsters og din mors kunst. Tusind tak. Det er mig, der takker. Ja, tak.